mærke hjælpen? Ja. Hvad siger du? Åh, du må ikke falde ned. Åh. Oh, hjælp mig! Nu kommer jeg og hjælper dig. Det var godt. Driller hun ikke, tror du? Ej, gør du det igen? Jeg tror, hun driller dig skat. Kommer du over til mig? Du skal jo have tøj på, så vi kan komme ud og samle æbler. Nå, vil du så ikke komme? Nå, okay. Så kommer jeg over til dig. Nej, jeg filmer ikke din numse, skat. Hun er nok blevet forkølet, ligesom jeg er. Ja. Det er også blevet sådan efterårsagt, ikke? Jo. Sofia? Ja, er det noget, jeg har taget med? Er du blevet en hund? Ej, Sofia. Er du blevet en lille hund? Ja. Ved du hvad, i dag så skal vi ud og besøge vores venner, ikke? Ja. Og de har en stor sort hund, der hedder Bella. Eller Belle. Bella. Bella. Har hun ikke for langt hår, skat? Hun har kun 2 år. Ja. Er det pludselig næst? Det har Holly altså også. Ja, det var godt, skat. Så. Hun er ikke så kul. Ja. Der er ingen børn. Der er ingen børn, der kan lide at få pudset næst. Så er Sofia, så henter jeg en blik. Ej, ikke blik. Du har blik på. Skal du ikke snart lade gå på toilettet? Jo, det er sjovt at gå på toilettet. Nå. Kunne du ikke snart lade at gå på toilettet, hvis jeg læser en historie fra dig på toilettet? Nej. Nå. Ikke toilettet. Nå, det kommer nok. Det kommer nok. Nå, på et eller andet tidspunkt, når du er moden nok til det. Mickey Mouse? Hvad siger du? Nej, mor. Det her. Var det den, du fik på krammermarkedet? Nej, det kan. Det var da den, du fik på krammermarkedet, skat. Det var det. Nå, prøv. Ja. Okay. Hvad er det derinde i? Det er et eller andet billede. Jeg tror, det er det nogle nisser, der er nisser? Det kan da godt være, det gamle julenisser. Jo, det er nogle små nisser. Ej, det er jo en juleindskat, vi har købt. Ja, ja. Altså, man får hurtigt ind i hovedet. Du skal have tøj på. Går til far tøj på. Skulle du ikke med at plukke æbler? Hvornår er du blevet en hund? Hvorfor begyndte du det? Nå, nu skifter vi dig. Nej. Du skal det samme tøj på som Sofia, ikke? Ej, som er med. Mor må godt lige snakke kun navnene. Sofia, vær sød ved far. Det var lige skal se, hvad med I laver. Amalie? Ja? Hvad laver du? Jeg leger. Du er helt stille, skat. Amalie, må jeg godt lige bede om din sut? Du ved godt, du er 4 år. Tak. Er du ved at give barbierne tøj på? Men mor? Ja? De mangler nogle sko, men der er sko i. Okay. Ej, du har altså stadigvæk noget i munden, Amalie. Du er lidt beskidt af munden.
Vi skal også lige børste dine tænder, ikke? Så må vi lige vaske dig lidt. Glæder du dig til at skå og lege med Julie og Mikkel? Hvad? Glæder du dig til det? Hvad, Maja? Ja, det bliver også spændende at se deres værelse, ikke?